Hej alle sammen, og rigtig mange og velkommen tilbage. I dag der sidder jeg sammen med Simon Timer. Hej. Og vi skal lave en lookbook, som er efterårsinspireret. Ind på min kanal, der laver vi 4 outfits, og ellers kan I egentlig bare hoppe ind på Simones kanal, hvor vi så laver de resterende 4 outfits. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang. Lad os gå.